Hej og velkommen til min tur. Dagbog. Og jeg kan lige at høre P3 og lokalradio. Jeg kan godt lide talkshow, men hvis det kun er musik, der er på radioen, så kan jeg lige så godt høre en CD i stedet for. Så er det bare stille også. Og jeg arbejder på Søvlatter. Så det er bare godt. Og så har jeg været ved shawarmaen. Ude at spise frokost. Og jeg ser TV2, for det er for kedeligt, synes jeg. TV2, det er mere min aldersgruppe. Og så ser jeg også TV3, 3+, 3+, Kanal 5, Kanal 6, TV2 Fri. Og så ser jeg også UFC om fredagen på Kanal 9 kl. 11 om aftenen. Kommer der UFC, og der behøver at se sort melde for at kunne kampsmål. Og hvad jeg tager sig, der behøver se på sort bælte. Det kan du bare lære som... Du kan bare se på nogle videoer på YouTube, og så kan du MMA og YouTube. Eller YouTube, jeg mener. MMA og tager sig, hvis du bare kigger på nogle YouTube-videoer. Men det er meget godt lige at få lidt undervisning, så man ved, hvad det er, så man har en fornemmelse med retten. Det er i. Ja, jeg er nået klokken 7 i dag, fordi jeg skulle på arbejde, så jeg har været lidt træt. Så så husk at arbejde. Ja. Jeg kan godt lide talkshow på P3. Det kan jeg godt lide. Jeg kan også godt lide at høre lokalradio en gang imellem. Men det er bare mere lige for at se, om der sker noget nyt på det lokale radio, her hvor jeg bor. Og der er ikke så meget talkshow på det lokale radio. Det synes jeg er lidt kedeligt. En gang imellem hører jeg lokale radio. Men ikke hele tiden, for jeg gider ikke kun at høre musik. Så kan jeg lige så godt sætte en CD på stereoanlægget. Ja. Så har jeg været ude og gå med hunden i regnvejr. Balder. Jeg har været ude og gå med Balder i regnvejr. Jeg arbejder i et snedleri. Arbejder. Det er meget godt lige at hjælpe til. Let til en gang imellem. Det kan godt lige bare sådan lidt. Man skal jo passe på stress en gang imellem. Man skal jo passe på stress, så ikke noget stress. Det skal man huske. Så, I må have en god dag. Hej hej.